er jo en fucking mørk skov. Jeg kan absolut ikke se noget. Der er nogle lygter dernede, men det så er det eneste, jeg kan se. Så for satan, der er et eller andet der. Kæft, det her. Det er fandme langt ude. Hvor fanden er jeg på vej hen? Det er sgu hvad der sker, når man falder i søvn i tog. Jeg skulle vente på det næste tog. Jeg ved det. Jeg skal nok bare være der for at pege nøje. Det er fandme mørkt. Hvor fanden er jeg hen? Jeg er i en skov. Der er mørkt. Lol. Der er lys derfremme. Kæft, jeg er også bare gået langt. I kan ikke se det, men der er ret langt, der er ret mørkt. Jeg tror, jeg er gået i over 30 minutter. Hvordan kan jeg være så sikker på det? Fordi at jeg kan stikke ud af toget på en bystation, for at jeg kunne gå til Jersey, fordi at... Okay... Fuck det. Vi prøver den her vej. Alle gode gange 32, ikke? Der er lys. Ej, hvor dejligt. Bam, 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 bam. Yo, dude. Jeg er i det her, hvor jeg er. En far henter dig, hvis du er ude på Køgevejen. Ja, det er sgu fint nok. Jeg kan ikke engang finde Køgevejen. Jeg er ude i en mørk skov. Fuck. Hvor var du henne, da du stod bag på stationen? Hvad vej gik du så? Højre eller venstre ned ad trapperne? Jeg gik... Altså, jeg gik igennem mod Køgevejen. Og så, røg ud på sådan en skovsti. Og nu er jeg så i en mørk skov med enkelte lygtepæle. Og jeg tror, det er en fodboldbane, der er ved siden af mig. Jeg er ikke helt sikker. Find et vejnavn, så henter min far dig. Nej, det er okay. Jeg skal nok finde den hjem. Nej, lad være. Sig vejnavn, så henter min far dig. Jeg tror altså, jeg overlever. Ja. Jeg ved ikke engang, hvor der er et vejnavn. Det er det sjove ved det hele. Okay, men min far ringer til dig. Ja, men prøv lige at høre. Jeg skal nok finde vejnavn. Jeg ringer, når I gør. Men indtil videre, så er jeg altså ude i en skov. Han siger mig imod, han kører nu. Per, lad være med at køre. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Du kommer til at lede efter mig forgæves. Han ringer til dig om lidt, og så beder jeg dig med et vejnavn. Du skal bare finde et vejnavn for helvede. Så kender han, hvad der er det. Fattede I ikke, at jeg var ude i en skov? Eller faktisk så det her, det må man kalde en vej. Men jeg er stadig ude i en skov. Douchebags. Jeg har absolut ingen idé om, hvor jeg er. Og så er der en eller anden. Så er nogen, der vil hente mig. Hvordan kan I gøre det uden skov? Det er et hus. Kan I se det? Se her. Det bliver min dødsjournal. For jeg tror fandme ikke, jeg overlever den her tur. Jeg har absolut ingen idé om, hvor jeg er. Jeg elsker mit liv. Hey, der er Køgevejen. Eller hvad? Hvordan fanden kommer jeg derop? Hey, der er en bil. Where the grass is really greener. California girl, unforgettable. Them all line. Jeg tror på sgu bare, fuck det, jeg klatrer op. Ingen er død af lidt hegn. Det er buske.
Altså, hvor fanden er jeg henne? Okay, jeg må heller lige... Så for satan. Okay. Jeg kom igennem krattet kun med... Jeg ved ikke, hvor mange tårne der er med arm, men... Vi overlever sgu nok, ikke? Det er ikke verdens undergang. Kæft, det er verdens. Hey! Hvad fanden er Rishøj Stadion? Hey, der er en bil. Det er sgu så sjældent. Kæft, jeg kunne godt bruge glas på gunnen lige nu. Og min jagt. Hvor er min jagt, når jeg skal bruge den? Ja, nej. Pøha. Jeg tror, et eller andet sted langt til venstre for mig, der er kørevejen. Hvad fanden er det? California girls. Nej, fuck det. Rising up, back on the street. Took my time, took my chances. Kæft, det gør næste her. Fanden. Min fine skjorte. Det var sgu dyr. Kom nu, det der, det har fandme bare at være køvejen. Ellers, så bliver jeg passiv og aggressiv. Jeg føler mig også sådan halvt skizofrenisk med den her videoblog, ikke? Men nogen skal jo lave den. California girl, get it. Kæft, jeg er på arbejde. Bam, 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 bam. Hey, det der. Fuck, jeg tror, det er godt. Hvor fanden er jeg henne? Jeg gik den rigtige vej, gjorde jeg ikke? Jo. Altså, så gik jeg jo bare lige ud. Burde det ikke føre til køvejen? Jeg kan lige passe med, at jeg er gået til... Hvad fanden kan man gå til herfra? Gærslev? Nej. Ishøj til den anden vej. Hvor fanden er jeg henne? Hey, jeg har fundet et lyskryds. Det giver bonuspoint, gør det ikke? Nu er jeg level 2. Så må jeg få en drink. Et glas på gunnen. En mørk tunnel. Dem kan vi ikke lide. Den kan man da hyggeligt fætre sig. De spiser mennesker. De døder dem ikke. De spiser dem bare. De er så tarvelige. Hey. Der er et S-togstation. Hvor fanden er den anden? Hvor lang tid er det optaget? Oh, why so serious? Ja, folkens. Nu kan I jo ikke genkende det, vel?
Men det viser sig så, at jeg har gået i en cirkel, og er nu tilbage, hvor jeg startede på Ølby Station. Og jeg har så lidt, og jeg mener virkelig så lidt idé om, hvor jeg er henne. Eller, jo, det ved jeg så godt, men hvor fanden var jeg? Kæft, der var mange edderkopsvind. Det indrømmer jeg gerne. Hvad fanden forstår det? Det skulle da ringe med 1000. Kom an, man skulle skralde her. Videoblog. Jeg siger, hvad jeg kan i min videoblog. Kan jeg skyde et spindelvæv? Nej, det kan jeg ikke, men jeg kan synge en sang. Pas på! Jeg kan synge en sang. Jamen for fanden, hvorfor tog jeg ikke bare det tog tilbage til Farum? Det har taget mig maksimum en halv time. Nu har jeg gået rundt i en fucking skov i en time. Og ja. Det gør sgu egentlig skizofren. Men skal man ikke være det for at have en videoblog? Altså, det der med, at man taler til kamera, så den taler til det. Og så man gør ting foran kamera. Det gør sgu egentlig skizofren. Og den der bil, ikke? Den ser meget mistænkt ud. Prøv at se. I kan ikke se det, vel? Men på nummerpladen så står BF som min boyfriend. Og det er nok fordi han bortfører små børn om natten. Små drenge. Og så bruger han der personen som kæledyr. Det er groteskt. For aldrig er det her på nogen som helst form. Det bliver så fucked up. Eller også så bliver det en eller anden video, som bliver vist sidste skoledag. Som, ja, i Albers første gymnasiefest, der er sådan en pissefuld tid. Så faldt han sgu i søvn i toget. Og så var der hans geniale ven med hans geniale idé om, at nej, du går sgu da bare, det er sgu da hurtigt.